Jo, her er det sådan, det er Mr. Dem her. Velkommen tilbage til en video, hvor vi i dag skal spille noget Retail Tycoon. Easy peasy intro. Det er det eneste, man skal sige, så får man bare subs. Subs! Der er ikke nogen, der køber. Jeg skal lige tjekke, hvad Der er ikke nogen, der køber vores ekstra. Jeg skal lige se ind på, hvad stemmer. Break away, break away. Næste. 16 subscribers. Så hvis I kunne subscribe, så ville det være dejligt. Vi får at ramme 20. Så har vi nemlig en lille special video til jer. I går på. Jo. Og vi kan allerede sige en lille smule om det. Det bliver noget koldt, og det bliver en varm sommerdag. Ja. Okay, $1000. I ved, hvad det betyder? Jeg skal lige se, hvem er det følger os. Skal jeg gøre det? Er du klar? Hvem er det? Og hvem er det her? En, og det ene hedder LICARUS mellemrum SDSD. Hvad så det? Ham der. Det er mig, der subscriber. Bam, bam, bam. I don't care. Jeg skal lige lukke ind på min egen It's about to be on. Så jeg er i gang med at lave den her om bagved. Se. Om bagved? Men den er lukket af for nu, så jeg hopper bare lige over. Wow. Easy. It's about to be on. Ja, 100 kroner lige ud. Don't care what you. Vi skal starte at købe noget. Skal jeg bare købe det? Ja. Du køber bare. Spar pengene, vi har fundet nu. Ja, det er derfor jeg køber soda. De sælger også godt. Ja, for ej, og hvis at man kunne installere og sådan en mod, og så man kunne bestille Mountain Dew. Wow. Og så Pittsburgh og... Nå. Han skal lige på toilet. Der køber man nye sko. Nye clothing. I don't care what you think as long as it's about me. Der.
Okay. Så I kan se, at jeg er i gang med at bygge den her del om bagved. Ja. Okay, vi kan begynde at sweep. Vi sweeper ikke dem endnu, fordi at vi er sikre på, at folk ikke bare kommer forbi der. Okay. Plus 2. Perfekt. Det var dejligt. Nå, okay. Så jeg er både tilbage. Gør det godt. Nu vil vi købe en mur. Eller skal jeg hellere købe sko? Mur. Nu har vi ikke flere sko. Så start købe en mur. Jeg køber en mur og sådan nogle sko. Og så en sko. Og så supply. Sko. Shoes. Et sko. Jeg venter til at få $10. Ja. Jeg lige kan få dem her. Wow, jeg har råd til 5 nu. Ja, det er fordi, der var lige en, der købte en meget dyre ting. Det var fordi, han købte noget gas. Gas? Det er altså dyrt. Sådan. Der er nogen, der begynder at købe elektronik igen. Vi holder den her butik clean, og sådan er det. Sådan, nu har jeg bygget hele muren. Der kom lige 2. Care which fingers long this is about you. Der er nogen, der skal sælge noget nu, så jeg kan få nogle monies. Jeg har det bedste rated sted lige nu. Okay. Yes, du købte noget olie. Fordi det giver mega mange penge, det er derfor. Snart er noget mere olie. Vi er ved at løbe tør på tænkebo.
Carparts, det sælger godt. Carparts, det sælger altid godt. Ikke op over. Sådan. Putter du lige dem der. Snart han har fået en soda her. Sprøde. Jeg er i gang med at lige få fyldt op i butikken igen, inden jeg gør det her færdigt, okay? Fordi vi er virkelig tæt på at helt være død lige nu. Supply. Hvor tøj, det der. Kan vi købe 5 her? Den. Sko er rimelig dyre. Okay, vi er nede på minus 20. Jeg har et best rated sted lige nu. Der røg ratingen. Nej, der er overhalvdelen. Han er på 4 nu. Der kommer lige en familie her, en stor bil her. Lækker. Der er 2 store biler lige nu. Det er godt. Skal jeg skrue? Lige købe et. Nej, jeg købte 3 på sko. Hvor der? Jeg har lige puttet nogle sko ind. Frossen mad. Frossen mad. Ja. Okay, jeg tror bare jeg skal få den her del af færdig nu. Tror du ikke også det? Ja. Concrete. Og så det igen. Concrete. Og så det igen. Okay, vi kan godt åbne det her sted. Det gør ikke noget, der er lige at tage lige nu. Det fikser vi senere, ikke? Jeg vil godt bygge tag på den. Jeg ved godt, hvad for noget tag det skal være. Hvordan er det nu, man bevæger rundt på det? På den der. Move item. Den der skal moves derhen, og så rotate den. Ja, så gør jeg. Lige rotate. Ja, sådan. Skal den bare stå der? Ja. Det er ikke det, du også den sidste video. Bare rundt, men ikke på det her. Men så bare sætte den tilbage lidt. Sådan. Er det ikke også? Ja. Jeg tænker, at det her skal være en kort video. For vi skal også lige nå at spille noget sammen. Mm-hmm. Så skal vi ses.
Nej, jeg skal lige lidt mere. Jeg skal lige have nogle car parts lige hurtigt. Jeg er lidt top af car parts igen. Bare køb alle dem, at du kan. 10. 9. Der er en, der er spildt. Det fikser du lige. Lige det der kop. Ja, det er tilbage. Skal du have hjælp, eller hvad? Endelig. Jeg tænker bare, at gemmer du lige den der bane? Ja, jeg skal også. Jeg køber lige noget tøj lige hurtigt. 4. Tøj. Ja. Og så gemmer du. Og så trykker vi. Så går vi ind på options. Vi saver på slot 2, ikke? Jo. Save. Yes. Den der, og så kan du bare gå Så ud. går jeg lige den her vej. Man trykker på knappen. Okay. Det her, det er... Men det her, det siger vi, det er bygningen for i dag. Fordi at han har en virkelig god bygning. Altså, Ja. virkelig godt lavet. Så skal vi sige... Woo! Er det slutningen for i dag? Ja, det bliver slutningen. Okay. Og vi ser... Farvel!